Deltagerne er under starterens kommando, og der er lovende op, at starten er gået til det bedst betalte løb på denne løbsdag, stutteri Hjortebo på Juvstakes om 100.000 til vinderen. Inden fra nummer 1, Go-Go Surprise, åbner vældig godt og tager til den. Go-Go Surprise ude i banen, der kommer nummer 11 Allerkæ frem af 11 Allerkæ under Andreas Tapia Dalbak, bliver sendt frem til Go-Go Surprise. Også til front gik 11 Allerkæ udvendigt i banen i Never Can Tell, 12 Bad Investment er med derefter, 5. nummer 5 Wuchi. Så følger nummer 10 Total Hope, som 6. lige bag ved den nummer 8 Eko Lalik. Så følger imellem heste nummer 6 Blimey, der også sidder der bag ved i øjeblikket Total Hope. Men igen følges de utrolig pænt af de toårige heste, der er på vej ind på lige bane. 11 Allerkæ i front udvendigt i Never Can Tell. Der går helt op for Martin Rodriguez inden i inderbanen. Et go-go Surprise er der også. Go-Go Surprise op indvendig for Allerkæ, udvendig Never Can Tell. Lad os se, hvem der kommer bagfra helt ude i banen. Der er der fremstød også for 7 Happy Feet. Men når den helt frem, det er vel tvivlsomt. Indvendig kommer nummer 5 Wuchi vældig godt op. 9 Never Can Tell i øjeblikket i front af på Juvstakes. Så kommer 5 Wuchi. Så kommer udvendig Happy Feet. Happy Feet blæser til den på de sidste meter. Og Happy Feet, den vinder på Juvstakes. Nummer 7 Happy Feet med bedst fart, og en lille overraskelse til spillerne her med Happy Feet, der for Marcos Robaldo fik det lange ben foran det. Jeg kunne godt se den angreb 350 fra mål, men alligevel så havde den mange længder frem til der på det tidspunkt førende 9 Never Can Tell. Wuchi kom stærkt indvendigt, prøvede gjorde Blimey midt i banen og gå derop med blissen der midt i banen, men det var Happy Feet, der havde det bedste spurtkrudt, og Marcos Robaldo, han fik Happy Feet gelejtet til sejr og de dejlige 100.000 kroner til Christiansen Racing.